Jeg kom lige til at afslutte videoen lidt tidligt, men nu får I bare lov til at se det. Hvordan det? Nej! Jeg håber, I kan se skærmen nu. Det tror jeg godt, I kan. Det er min fætter, der sidder og spiller CS. Kan man se skærmen? Skal du ikke snart plukke nogen? Nice! Her var du bare midt ud over. Flash, du lytter selv. Så du lige hans profilbillede. Det var ikke mit. Nej, så du hans profilbillede. Kæft ham, der er helt dårlig. Igen. Jeg fik den ene. Vil du sige hej til videoen? Nej. Han er et dårligt spiller af ham. Fik der en. Fik der en. Blev lige headshot sniper igennem mur. Chicken strips. Dårlige spiller. Det er nogle dårlige spillere, han spiller imod. Nej. Er det? Er det gode spillere, du spiller imod? Min Global Elite. Nu skal du være så tæt på. Fordi de skal se dig. Ja, jeg ved godt, jeg har morgenhår. Men... Sæt den her. Wow.
Så blev det lidt bedre. Men så kigger jeg bare videre. Au. For min mund. Ja. Det var en hurtig søskovideo. Ses.